Kaster du den? Ja, kaster du den? Ej, hvor er du god. Mor, hun er ikke glad for det der. Nu skal du ind mellem alle hendes tårne. Det var den første, det var den næste. Ja, det jeg har brugt så lang tid på at bygge dem. Jamen, du er god til det. Kan du ikke lige stille op i bro igen? Ja, men du må gerne vælte den. Så er der flere. Kommer du op igen? Øj, hvor er du god. Klappe, kan du?